være hvad? Observeret mange forskellige, hvad det hedder, blæst og storm og så. Men den her, det er lige den værste, jeg har været til endnu. Vi har haft mange, men altså, den her, det er den værste. Fordi vi har godt nok fået ødelagt lidt over flyder, men ikke nogen betydning. Det her, det kommer til at koste. Jeg ved ikke, hvad de vil sige, hvad vi skal have patienten op fra Sverige, og de skal komme ned og kigge ud. Fordi vi har jo garanti ud, jo. Og er der noget med, vi snakker lidt om, at de der klodser, vi har ligger nede med kæder ud, dem de har ude i hjørnet, de er for små. Det skulle gå holde til 22 sekundmeter, og vi har kun 20.